det tiders? Er det tiders? Og så lidt. Han overhælder den, mand. Kæft, det er så typisk Max. Det var godt, mand. Jeg kører lige ud om den. Typisk Max, altså. Virkelig. Ja, det kører efter ham på stalkerne. Nej, Mads, du... Kan I se, hvad den her den kan? Nej, Mads, nu er du til grin. Og så, hej, crossoveren. Nu spiser Max. Hvad fanden laver Max? Altså, hvad? Hvis han kommer fuld fart derfra, og så herover, så bliver han lidt sur. Can I go? Fuck. Åh. Jeg kan hurtigt give mig skjern. Jo, måske nu handler det om oksen. Det er stadig godt. Ikke nogen error. Det er ikke samme kvalitet. Det er ikke samme kvalitet. Det er så Mads. Error på stadig godt. Skal lige se Der fandt den kører lige foran en bil her. Skal lige se Jizz face. Så. Du vil høre oksen i toppen.